Jeres support indtil videre på Kongerne af Premier League har været fuldstændig vanvittigt. Det vil jeg bare gerne lige starte den video ud med. Jeg ved godt, jeg sagde det i sidste episode også, men igen, tusind mange gange tak for det. Det betyder så meget, og det er også derfor, at vi i dag er tilbage med episode 3 allerede fredag. Allerede en ny episode af Kongerne af Premier League. Jeg ved godt, der er mange af jer, der skriver, kan du ikke få den ud lidt oftere, Kraus? Kan du ikke daily upload den, Kraus? Nogen, der skriver, jeg tænker bare sådan, Jesus Christ, mand. Jeg vil gerne få den ud lidt oftere, problemet er, I ved, flytning og så videre, der er mange ting, der stadig bare sådan, altså jeg kunne ikke bare sidde og arbejde på det her fuldtid, selvom jeg ville ønske, jeg kunne. Så derfor er jeg nødt til at holde det sådan til maks 2 episoder om ugen. Jeg vil gerne måske prøve, om jeg kan få det op på 3, måske endda 4 en gang imellem, men vi ser, hvad der sker. I hvert fald nok om det, vi skal spille en kamp her mod Juventus. Vi har en semifinale, hvor jeg tror, hvordan var det, bare lige hurtigt for at være sikker sidst. Vi skal møde vinderen FC Barcelona og Guangzhou i finalen. Ikke at det betyder det største igen, det er jo bare en, ja, det er trods alt bare en preseason tournament, men ja, der er ikke så meget nyt om transfernyheder, det kommer vi forhåbentlig til bagefter, for nu lad os egentlig bare hoppe direkte ind i kampen. Jeg kan gå ud fra, at der er nogen tvivl om, hvordan vi stiller op. Det er selvfølgelig, som vi har gjort det indtil videre med Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, Sandro, Luis, Rüdiger, Spilicueta i forsvaret og Kepa på mål, og ikke mindst selvfølgelig Hazard, Higuain og Willian op foran. Så ja, verdensklasse igen. Lad os håbe, at Juventus stiller med et lidt bedre hold end Real, så vi rent faktisk kan få testet os mod de allerstørste hold på verdensklasse. Og ja, lad os se, hvad der sker. Fornuftigt spillet her. Kovacic ser ham i løbet. Perfekte bold af Higuain og afslutning for Kovacic, men mangler desværre lige lidt. Ah, shit. Så er der plads til Ronaldo her. Skulle heldigvis lige på Kepa. Så er der måske en kontramulighed til os her. Jeg går ind med bolden. Det er så synd det der. Det er så synd. Det er sådan et godt løb af Willian. Jeg skal se ham noget før desværre. Jeg er bange for, at han ikke sådan fuldende løbet. For man kan se, at han er ved at tage det. Og nogle gange så tænker man, okay, så spiller man den. Og så stopper de bare deres løb. Men her der fortsætter han sgu. Så det er lidt synd. Det er så meget godt spillet der. Det koster, vi ved, at han vil have den over til sit venstre ben. Alligevel så får vi ikke læst den. Og Ronaldo med hovedstød, der går lige forbi. 2 minutter 6 side. Måske hvis vi skal have en chance, så skal det være nu i hvert fald. Det er faktisk en meget fornuftig bold, Higuain lægger op til. Eden Hazard der, men han er godt nok også alene. Ja, bliver nok også bare fløjt til halvleg der. Okay, så en fornuftig første halvleg. Jeg synes, vi er okay med. Juventus presser dog også rigtig godt på. Det er sådan en kamp, hvor den er meget åben lige nu, føler jeg. Der er ikke et eneste hold, altså der er ikke et af holdene, der sidder sådan fuldstændig på dem, og tænker, wow, det burde være dem, der var foran. Jeg vil dog sige én ting. Jeg har godt nok ikke taget alle de chancer med, eller ikke chancer, men alle de boldberøringer Higuain har haft med her, men næsten hver eneste gang Higuain har rørt bolden, så har han bare smidt den væk. Fuldstændig. Boldbesiddelse. Robert 0. 5 tabt, og han har tabt en hovedstødsduel, og så han har spillet så forfærdeligt, fordi når han endelig har haft bolden, så har han været så langsom til at reagere, og ikke rigtig, han har ikke, det er ikke følt, at han vil samarbejde så godt med mig i hvert fald, så jeg ved ikke, om vi skulle prøve, fordi der var nogen af jer, der foreslår, at man skulle køre en Hazard som en falsk nier, og så i stedet for at prøve at køre en ekstra kant, det kunne man jo sådan set godt, hvis vi så kørte Pedro herude for eksempel, vi skal måske have ham over, jeg ved ikke, hvor vi skal køre Pedro, for han har selvfølgelig 5 stjerner svagt ben, vi prøver at køre ham der først. Og så måske vi bytter rundt, for så kan Willian også trække ind i banen og afslutte. Og så prøver vi måske at se, om vi kan finde en falsk nier her i stedet for. For igen, der var nogen af der foreslog det, og helt ærligt, jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke skulle prøve at give det en chance. Så jeg tror, det er sådan her, vi kører her i anden halvleg. Måske vi skal også lige have en Loftus-Cheek ind, eller måske en Barkley. Vi tager en Barkley i stedet for Kovacic, fordi han er ved at blive lidt træt, og det er sgu også fair nok. Der er meget plads der. Kepa, er du sindssyg indredning af ham. Hold kæft, hvor spiller de så godt igennem der Juventus. De har også bolden endnu. Ved ikke, om det bliver til noget. Ej, den har vi dog styr på. Ej, godt spillet. Det er så godt spillet, det der ud til Hazard. Ud på kanten der. Får skud afsted, men Cessny, han er altså også på plads. Hvordan smider vi den så let der? Det er så dumt. Ronaldo simpelthen med skuddet udefra rammer overliggeren. Det der, det er Ronaldo i en nødskal. Vinder bolden på fuldstændig egen hånd, og han tænker, lad os bare prøve det hele på egen hånd. Chipper den så over Kepa der, den havde jeg set langt over, men den er trods alt meget tæt på alligevel. Indlægget der, det kan blive rigtig farligt, og det gør det også. Shit, Ronaldo står derinde. Hold da kæft, David Luiz, han var ed og mame træt der, han kunne overhovedet ikke følge med. Er vi ikke enige om, at det var Mandzukic, der løb derude, eller? Det var Mandzukic. Nej, Krause. Det var Spinazzola. Din fucking retard. Og David Luiz, han kunne
det var som om han lundede ved siden af David Luiz, og ja, ingen idé, hvordan Ronaldo står så fri, men selvfølgelig sparker han den der an. Shit, vi er nok nødt til at lave nogle udskiftninger her. Jeg synes godt nok, det var vildt, han var så træt ved Luiz alligevel, men fair nok. Jeg synes ikke rigtig, det har fungeret, den her falsk nier her, men vi er måske også nødt til at salse lidt mere. Lad os prøve en, tænker vi ud en klassisk 4-2-4. Vi måske kører en Loftus-Cheek og en Barkley på midtbanen. Kører bare fuld offensiv nu. Og så kører vi en Hazard og en Giroud foran, må det næsten være. Jeg tror, det er det, vi gør. Stærk spillet. Oj, der er så meget plads ude på kanten. Pedro her kommer i løb. Kan vi få ud af den her, Pedro? Indlægget får et hjørnespark. Lad os prøve at sparke den der ind over. Giroud, han står helt fri der. Og hvorfor han prøver at tage den ned, når jeg ellers trykker på afslut, det har jeg ingen idé om. Vil jeg den her måske sidste chance? Ude på kanten her. Aspilicueta, den skal bare sparkes ind over der. Det får vi bare ikke nok ud af, William. Holder fat i bolden. Indlægget igen. Vi prøver indlægget igen. Ja, der kommer sgu ikke nok knald på den der. Det ligner nok også bare, at dommeren står i dag her. Det gør han desværre. Vi taber 1-0 til Juventus her. Ja. Pis. Ikke ligefrem den bedste kamp, men på den anden side, så er jeg ikke helt sådan. Altså, jeg er sgu ikke helt ned over det, fordi jeg føler overhovedet ikke på ingen måde, vi bliver udspillet i den her kamp her, men problemet ligger mere i, at vi skaber bare ikke nok selv, og det er bare spørgsmålet tid før, at et af holdene får det her sejrsmål ind, og den falder selvfølgelig til Ronaldo. Hvem ellers? Jeg synes, alt i alt, så synes jeg, det var en fornuftig kamp. Jeg synes ikke, statsene afspejler fuldstændig, hvordan det forløb sig. Selvfølgelig i anden halvleg synes jeg godt nok, at vi bliver lidt mere udspillet end i første halvleg, men jeg føler overhovedet ikke, at vi var sådan presset i bund på noget som helst tidspunkt, og jeg føler mig lidt mere skarphed, og selvfølgelig også, hvis jeg var en lidt bedre spiller, så kunne vi nok godt have taget den her. Barcelona tabte simpelthen til Guangzhou. Okay, det var så et hold, vi slog i første kamp, men okay så. Jeg føler trods alt, det var rart at få testet os selv mod endelig en god holdopstilling, hvis man skal sige det sådan, på verdensklasse, hvor jeg føler, ja, der mangler stadig lidt skarphed fra min side af, men jeg føler også sagtens, at jeg kan være med på det niveau, så det synes jeg egentlig var meget positivt. Videre til lidt flere beskeder her. Vi har fået nogle præmiepenge fra turneringen, 3,6 mil, det er selvfølgelig fint, og så forstår jeg ikke rigtig den her mail, vi har fået. Det var ærgerligt, at du ikke kvalificerede dig til gruppespillet i Asian Elite Cup. I'm sorry, gruppespillet. Jeg gik videre fra gruppen og røg ud i semifinalen. Den forstår jeg ikke rigtig, men whatever. Og så har vi altså også en god nyhed her. Kenny Lala, der er noget til enighed med ham. 15,7 mil, synes jeg er en rigtig, rigtig fin pris fra Strasbourg der, og vi skal sådan set bare have sendt ham et kontrakttilbud afsted. Bare lige for at gøre det lidt mere fancy, så lad os tage cutscene her. Vi kan se, at han kommer ind her. Okay, hvor meget spilletid, Lala forventer at få i klubben? Han vil gerne, ja, okay, der står simpelthen ikke, hvad han forventer, men altså, jeg tænker, at han skal være en vigtig spiller. Han kommer nok ikke til at blive vores deciderede første valg. Vi kommer til at sådan skille lidt frem og tilbage mellem ham og noget at spille Quetta og så videre, men han kommer helt sikkert til at spille en vigtig rolle. Han kommer helt sikkert til at få masser af spilletid. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Lad os hoppe videre og se, om de er tilfredse med det. Fantastisk, det var det, vi håbede på. Jamen, perfekt. Så passer det jo. Hvor meget kontrakt? Altså, for mit vedkommende er det jo fuldstændig ligegyldigt, fordi serien var kun én sæson. Men altså, jeg tænker, vil det være unormalt? Måske en 4 år. Det er jo meget passende. Det er det, man plejer at give sådan i sådan noget der. Det var også det, jeg spurgte ikke. Jamen altså, vi er bare enige alle sammen. Det er perfekt. Skide godt. Vi behøver ikke nogen frikøbsklausul. Det tænker jeg ikke, at det er så vigtigt. Løn, jamen vi kan se, at han får lige nu 19,5 tusind. Så det er jo bare, altså den er ikke så meget længere. Vi tilbyder ham jo bare til at starte. Okay, ja. Okay. Jeg prøver det igen. 19.500. Bum. Og en transferbonus, jamen, det ved jeg ikke. Pøves vi det? Lad os lade være med det. Og så afgiver vi bare budet, og så ser vi. Det kan være, at de vil have lidt mere, og så er det fint. Så er det det, vi gør. Men jeg tænker ikke, at det er noget, de går alt for meget. Hvis de rejser sig op lige nu og siger, fuck jer, vi skrider, så bliver jeg sgu lidt ked af det. Lad os se, hvad de siger. En hån. Oh shit. What? Dude. Det. 5. Det er det, han får nu. I Strasbourg. Okay, jeg ved godt, selvfølgelig så tilbyder man som oftest mere løn som en ny arbejdsgiver, men altså, I kan ikke komme og forvente mig, at I forventede, at jeg bare skulle med det samme bare lange fucking mange penge ud. 9.500, det var det, han fik i forvejen, så kan I da sige, nej, vi vil faktisk gerne have en lønforhøjelse. Så siger man, okay, fint, lad os,
Nå, vi må så ud og finde en anden i stedet for Lala. Lidt flere transfernyheder. Vi havde jo i sidste episode sendt et modbud afsted på Spurs' tilbud på, de har sendt afsted her på Willian. Vi kan se, at forhandlingerne er brudt sammen, fordi at de vil ikke give så meget i pris for Willian. Og det er selvfølgelig fair, at jeg satte den rimelig højt, fordi ja, det er jo til en direkte rival, så det gør mig ikke så meget der. Ogbo har vi altså udlejet i et år, og Van Ginkel er blevet solgt. Vi har altså fået 10 millioner direkte ned i pengeposen, så det er virkelig positivt. Okay, nu sker der noget. Hold da kæft. Enighed om køb af Dybala 130 millioner. I'm sorry to say, det har jeg rimelig svært ved at se ske. Så vil jeg nok hellere bare have fat i sten som Timo Werner her for 47 mil. Det synes jeg er meget, meget mere overkommeligt. Først og fremmest vil jeg dog gerne sørge for, at vi får styr på Werner her, fordi igen, der var, vi fik de her mails sidste gang med, at Bayern havde været ude efter ham. Jeg tænker, det er nok vigtigt, at vi lige får styr på ham først og fremmest. A few moments later. Okay, det kan man åbne på, men han er opsat på at skifte deres klub, og han har accepteret ulempe på 95.000 pund. Fedt. Perfekt. Det vil altså sige, endelig er der gode nyheder. Timo Werner er officielt skiftet til vores klub. Og jeg tror også, det betyder, at vi sådan rimelig sikkert nu kan sige farvel til Dybala. Det kommer ikke til at ske med de penge, vi lige har smidt efter både Alexander og Werner indtil videre. Vi så henter Dybala i samme vindue. Ja, det tror jeg ikke, du skal tvivle. Det tror vi skal tvivle på, så lad os bare lukke den der. Men Timo Werner officielt hentet til klubben. Det er fandme positivt. Og de gode nyheder, de fortsætter simpelthen bare med at komme her. Enighed om køb af Florenzi er vi nu nået til. Nu hvor Lala forhandlingen med ham brød sammen, så synes jeg sgu egentlig, det er meget fint, at vi bare prøver at gå efter Florenzi. Jeg har ikke tænkt mig, at vi skal til at gå igennem alt det der med det der cutscenes igen, fordi det skulle, det er faktisk meget, det er lidt for spændende, det kan mit hjerte ikke klare, så jeg tror, at vi sender et forhold. Jeg trykkede forkert. Jeg kom til at gå ind på, okay, så hvis jeg skulle have trykket acceptere bud. My bad. Jeg kan ikke huske, hvor meget vi tilbyder. Var det 23 mil? Okay, lad os prøve at se, om vi kan få ned på 20 mil. Altså, why not? Nu vil jeg alligevel være i gang. De var acceptere 24,2 mil. Vi har lige fucket os selv. Goddammit. Okay, prøv at høre her. Vi vil give de 23,7, vi blev enige om. Og længere er den fandme ikke. Fedt. Det er sat på plads. Godt. Så spilder jeg bare lige min tid. Nu er det så det, vi er nødt til her med spillerens løn. 90.000 siger de simpelthen. Lad os prøve en. Jeg synes, vi skal starte med at sige 80. Og så går vi ikke højere. Vi går i hvert fald ikke højere end 90.000, tænker jeg. Lad os se, hvad der sker der. Vi har lige fået en mail her. Paulo Dybala ser frem til kontraktforhandlinger. I'm sorry to say, Dybala, men det kommer ikke til at ske. Vi får et tilbud om leje her på Guhi. I mean, jeg har ingen idé om, hvem det er, men lad os da bare gøre det. Samtidig så var der mange af jer, der i sidste episode foreslog, at vi skulle prøve at kigge på den her fyr her. Jeffrey Kondogbia fra Valencia. 25 år gammel, 81 rated, kan spille både CM og CDM. Og det synes jeg egentlig ikke var et særligt dumt bud, folk kom med. Jeg ved ikke, om man skulle prøve at se, om man kan lege ham måske. Fordi jeg tror ikke, vi har råd til at betale transferen. Altså, jeg ved ikke, hvorfor de skulle gå med til at lege ham, men altså, I mean, lad os prøve det. Okay, glem det. Så må vi give et købstil. Okay, så bare glem alt om Kondogbia. Det var altså et meget godt forslag. Boom. Gode nyheder er altså på plads her. Florenzi, my man, welcome to the club. Jeg har ingen idé om, hvorfor jeg var nødt til at sige det på engelsk. En spiller, jeg dog er interesseret i at skaffe mig af med, er altså Marcos Alonso, fordi vi har jo hentet Alexandro til venstrebacken, og så har vi altid Emerson som udskifter, og jeg kan altså bedre lige at bruge Emerson, end jeg kan lige at bruge Alonso. Vi har simpelthen fået et bud på 25,5 mil fra PSG. Det er altså ikke dumt. Jeg tænker, PSG er sådan en klub, man godt kan prøve at presse lidt penge ud af, og jeg synes egentlig, vi burde gøre det. Så jeg synes, vi burde prøve at se, om vi allerede kan, om vi måske kan få en 30 mil for ham, og hvis ikke, så går vi i hvert fald ikke under de, ja, 25,5 mil, de har budt. Kui officielt blev udlejet, perfekt, forhandling er afbudt, men igen, det er og skuffet over, at vi ikke har hørt fra dig, det vil man så se at forhandle. I'm sorry, men ja, sådan går det sgu nogle gange. Vi har fået et bud på Danny Drinkwater, simpelthen fra Wolves, på 10,3 mil. Okay, jamen, han er ikke portugiser. Hvad skal I bruge ham til? Jeg kan ikke lægge tvivl på, jeg er sindssygt interesseret i Skilmanis Drinkwater. Han har absolut ingen business her i klubben, så jeg synes egentlig bare uden videre, at vi burde acceptere det bud. Endnu flere transfernyheder. Vi har fået et tilbud på Gary Cahill fra Galatasaray, simpelthen 6,3 millioner.
Det er ikke det meste, men altså Gary Cahill er også ved at blive gammel, og dermed kan vi altså også gå ind og acceptere budet på Gary Cahill her. Så får vi, trods alt, vi får faktisk en del penge i kassen, og vi får ikke mindst rigtig mange penge, vi kan bruge på løn, fordi det er altså alligevel ikke nogen lav løn, Gary Cahill han får. Så er vi også nødt til enighed om salg her på Alonso, simpelthen fra PSG. 30 mil gik de med til, bare sådan uden videre. Perfekt, altså jeg ved ikke med jer PSG, men jeg var villig til at sælge ham for mindre, men fair nok. Det bud, det kan jeg simpelthen ikke se andet end at vi bare accepterer med det samme. Og så har vi simpelthen fået et tilbud på Willian her fra FC Bayern. Jeg ved ikke hvorfor folk er så interesseret i at sælge Willian, fordi har jeg smidt Willian på transferlisten? Har jeg gjort det? Det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg har gjort. Men et eller andet sted gør, hvis vi nu fik solgt Willian, så kunne vi måske godt gå ud og hente en anden klasse kant i stedet for. Så måske burde vi gøre det. De har prøvet at lowball os her en lille bit smule Bayern, fordi de er tilbudt 30,8 mil, og der står, at vi skal så godt få op til 44 mil af deres vurdering åbenbart af Willian. Så jeg tænker, hvis vi nu starter med at byde en, lad os sige, en 40 mil måske, og så går vi ikke, vi går i hvert fald ikke under en, lad os sige 35 mil, og så må vi jo tage den derfra. Jeg tænkte også bare for en god undskyld, jeg lige vil vise det her for jer, fordi der er nogen af der skrev i sidste episode, at jeg skulle huske at træne spillerne, og det synes jeg egentlig var en fantastisk idé, fordi det havde jeg fuldstændig glemt, at det sådan set var en ting. Så jeg vil bare lige vise jer, jeg har allerede gjort det en gang i den her episode her, men der glemte jeg lige at vise det, så jeg tænkte, nu vil jeg bare lige gøre det for en god undskyld for at vise jer, hey, jeg har hørt jer, og jeg husker at gøre det. Så jeg tænker bare, altså jeg plejer bare at simulere det, jeg ved godt, at man kan lave det selv, fordi så kan jeg også sørge for, at spillerne faktisk scorer, altså får en høj score på dem, men ja, det bliver jeg sgu lidt træt af længe, så nu gør jeg det bare. Jeg har selvfølgelig tænkt mig at træne andre spillere end dem her også, det her det var bare lige fordi, jeg følte, at det var lige sådan fem, sådan, hvad kan man sige, lidt mere førsteholdsspillere, jeg vil prøve at træne, men selvfølgelig skal jeg også huske at gøre det på de lidt yngre, som Loftus Cheek og Christensen og sådan nogen der. Men ja, det er der styr på. Yes, officielt Drinkwater er blevet solgt til Wolves, og vi har dermed fået 8,5 mil ned i kassen. Det er perfekt, vi fortsætter bare. Vi har også fået et bud på Zappacosta, fordi jeg har sat ham til, hvad det er, sat ham til salg, fordi nu har vi jo fået Florenzi, og ideen er, at Azpilicueta og Florenzi skal ligge sådan. Altså Florenzi skal være fastmand på højre bakken. Azpilicueta kan overtage den en gang imellem, fordi så kan jeg også godt få, så kan jeg få David Luiz og Rüdiger ind på midten og så videre. Det skal jeg nok prøve at styre den der fleksibilitet der, men i hvert fald så på Costa har jeg sat selv, og Arsenal er simpelthen interesseret i at købe ham for 12 mil. Det synes jeg ikke er sådan et dumt bud, men det er trods alt Arsenal. Well, I mean, de har ikke mange penge, men det er et Premier League hold, så derfor tænker jeg, at vi måske lige skal prøve at se, om vi kan få lidt mere for ham, fordi ja, hvis vi sælger ham til en direkte rival. Vi starter altså med at byde 5 mil, og vi sælger ikke spilleren for mindre end de, lad os sige 12,5 mil, så må vi se, hvad der sker. Så er der en masse nyheder endnu en gang her. Gary Cahill, officielt blevet solgt. Farvel Cahill, tak for din tid i klubben. Og der er altså også kommet til enighed. Vi er nået til enighed om et salg af Willian til Bayern München på 40 mil. Det er altså ikke dumt. Det var det, som Barcelona ikke ville gå med til, så jeg synes sådan set, at det er bare perfekt, og det synes jeg faktisk bare, vi skal acceptere. Jeg ved godt, Willian trods alt fint spiller osv., men for de her 40 mil kan vi altså også godt få rigtig, rigtig mange gode spillere ind. Eller i hvert fald en klassespiller, så ja, jeg tænker, det er det rigtige at gøre. Alonso, blevet solgt, 30 millioner, hold da kæft. Nu får vi mange penge i kassen lige pludselig, for nu får vi altså bare rullet op i det her, den her klub her. Det synes jeg er perfekt. Vi har fået 26 mil, det er endnu bedre, og Arsenal har simpelthen gået med til at købe sig på Costa for 5 mil. Altså, nu snakker vi business, og vi accepterer selvfølgelig bare tilbuddet. Nu kører det altså. Og så har vi samtidig fået et tilbud om leje på ham her, Wakely her fra en eller anden, jeg tror det er en, det ligner en polsk klub, det tror jeg også det er. Det accepterer vi selvfølgelig bare, fordi I mean, vi kommer aldrig nogensinde til at bruge ham. Så det betyder FA Community Shield finalen mod Manchester City. Og det er desværre her, jeg må være den kedelige og sige, at det er også her episoden slutter. Ja, boo, jeg ved det, I'm sorry. For det første, så synes jeg, at jeg er sgu ikke lige så frisk på at tage en kamp mod City lige nu. Jeg tænker, at det skal være en lille teaser, måske en lille sådan, I ved, sådan en cliffhanger til næste episode, hvor man kan sige, hvad sker der? Kan vi slå City i første officielle kamp i sæsonen osv.? Så jeg tror så det er det, vi gør, og så også bare fordi det er sindssygt varmt, og det, jeg sidder og koger her og optager det her, så
Ja, igen, sorry, jeg ved godt, det er lidt kedeligt, og jeg ved godt, at jeg kan godt forstå, hvis nogen af jer tænker, at Krause, det er sgu for dårligt, kom nu, og det beklager jeg, men jeg håber, at I kan forstå det. Og så lover jeg, at episode 4 nok skal komme ud så hurtigt som muligt, så I skal vente alt for lang tid. Men lad os egentlig bare lige recap, hvad der er sket her i episoden. Et eller andet sted, så har jeg håbet, at vi slog Juve, fordi så skulle vi jo sådan set have en sidste kamp i finalen mod Guangzhou, og så kunne vi jo sagtens spille to kampe i den episode her. Jeg ved godt, der var mange af jer, der skrev sidst, at det var rart at få længere episoder, og det kan jeg egentlig godt forstå, og det vil jeg gerne prøve at opfylde til fremover i hvert fald. Jeg tænker faktisk, at vi skal op og spille hele tre kampe per episode fremover, så det kan jeg glæde til. Det er simpelthen også bare fordi, der er så meget, der fylder med transfervindue og så videre lige nu, at det er nærmest det, der er hele videoen. Når vi selvfølgelig kommer ud midt i sæsonen, jamen så er der jo ikke andet end bare kamp, kamp, kamp. Så der vil jeg selvfølgelig fokusere mere på kampene og igen nok tage tre kampe per episode. Men for nu, lad os bare lige lave igen et recap af, hvad der skete indtil videre i episoden her. Vi kan så se, at vi sælger selvfølgelig Zappacosta, ham skiller vi os nok af med. Giroud har jeg sat til salg også, så må vi se, om vi kan komme af med ham. Vi har altså hentet Timo Werner ind, så jeg tænker, at min holdopstilling kommer til at se sådan her ud fremover. Og så selvfølgelig Willian, igen, han bliver nok også solgt. Så skal vi ud og have en ny kant. Så en ny kant, og jeg tror langsomt, at vi begynder at integrere Timo Werner som vores faste angriber. Og så bliver det selvfølgelig bare en ren rotation, ligesom det var i virkeligheden sidste sæson på midtbanen mellem Kovacic, Barkley og Loftus-Cheek. Men for nu, så var det altså det blev til i den her episode. Igen, undskyld, at det ikke blev det længste, fordi det er klart, at når jeg lige i sidste episode lavede en lang episode og spurgte, om det var okay, så var folk bare sådan, ja, fedt, Kraus, lad os bare lave mere af det. Og sidste episode, så spiller jeg én kamp. Igen, det ændrer sig fremover, men jeg håber selvfølgelig, at I kan forstå. Ellers, tak ikke så meget at sige end igen. Tusind tak, fordi at I som alle sammen, seriøst, den support, som Kongen af Premier League får, det er fuldstændig vanvittigt, at man kan sidde og spille karriere i slutningen af juli i FIFA, og folk bare elsker at se det. Det synes jeg simpelthen er noget af det fedeste, så det sætter jeg utrolig stor pris på, hver en af jer, der sidder og ser med. Igen, andet end jeg kan sige en tusind tak, fordi alle som er sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, sig mere. Og vi ses.